Hallo alle sammen, velkommen til afsnittet. Vi skal en tur på patrulje. Velkommen til, venner. Så må vi se, hvad der sker og ikke sker. Så, men velkommen til. Jeg håber, I vil nyde afsnittet. Vi kører ud og ser, hvad vi kan finde. Og så er jeg tilbage, når vi har noget spændende på programmet. Jeg kører lige på det her skyderi der. Jeg tjekker lige smykkebutikken, om det er der. Ja, jeg får brug for hjælp her, fordi der kommer to meget, meget smarte sportsvogne nu. Jeg er på vej. Vi begynder at køre igen, men de har helt sikkert tænkt sig at røve den smykkebutik. Jeg er henne hos dig nu. Er der et lyskryds? Nej, modtaget C4. Ja, trafikstop på den vær, og lige tjekke om de har kørekort og det hele. Ja, det tror jeg er en god idé. Vi skal bare være to om det. Jeg kører lige op foran dem, og så bliver du bare bagved. Der er godt lys, jeg tror vi vil køre. Nej, det var så ikke lige det, jeg signalerede til dig, at du skulle køre nogen steder. Vel, min ven. Fortæl mig lige en ting. Er det din bil, du kører rundt i her? Ja. Goddag, goddag. Hvem er jeg kører den? Jeg kan høre mange stemmer derinde. Det er ikke lige min bil, det er dig, der kører. Okay. Har du et kørekort? Ja, selvfølgelig har jeg det. Super, det vil jeg rigtig gerne lige se. Er den der her? Det er sgu en ny bil, du er en. Gammel. Vi er gammel. Kan du ikke den? Du kan gerne have fået mit kørekort der. Jamen, det ser jo super fint ud. Fået din idé. Ja. Hvorfor var I ved at køre ind et sted, hvor der var indkørsel forbudt lige før? Vi var lidt i tvivl om, hvad det var derinde. Hvilken tid var der? Yes. Nå ja, men bare fordi I er på arbejde, så skal I jo ikke rode rundt i det, kan man sige. Jamen, vi kunne ikke se skiltene der. Vi var lidt forvirret. Lidt forvirret, når patienten kørte ind. Okay. Det er bare mig over ambassaden her. Men jeg er jo... Nej, det er ikke derovre på den side. Nej, vi er vejt over nu. Det er okay. Fordi Isabelle, hun var i tvivl om, hvor hun skulle køre henad. Jeg er blevet forvirret. Okay. Ja, de er til højre, til at venstre. Jeg er lige ud til at bakke. Jeg er lidt stresset. Ja, okay. Fint nok. Jamen, det er bare i orden. Det var bare lidt rutinetjek. Kør forsigtigt. Tak, og i lige måde.
Tak. Så stod jeg lige foran i køen, hva'? Skide betjent. Okay. Ja, der var lige bak bag i køen igen. Sådan, kan man ikke godt prøve at smykke butikken her? Ja, det er med alle sammen. Nå. Nu tænker jeg bare lige, nu skal tjekke op. Thank you.